Så, piger. Nej, hvor er du fin. Jeg ved godt, at vi har snakket meget om det der med slankekuren. Hvor er skægget henne? Ja, røg af i morgen. Jeg er i postkassen. Er der nogen? Nej. Så er der eddermand med risalamande her. Det er en hemmelighed, faktisk. Men det tør jeg ikke at sige. Jeg har sat en til dig. Er det næsten, der har været? Det kan jeg love dig. Er der mandel i? Ja. Der er hakkemandler i hvert fald. Nej, der er. Så vil jeg gerne have den mandel. Det er den her. Jo, det er den her. De er helt portionsangrettet. Selvfølgelig er det da det. Nej, jeg er så sygt fint på. Værsgo. Tak for det. Nej, det må jeg altså sige. Jeg skal ikke have noget på. Du skal ikke have noget på. Det var dejligt, så får du den. Tak. Så er der Bettina. Jeg skal bare have en chat på, hvis man kan få det. Det kan du sagtens. Så er der musik, tror du? Og vi har jo så godt af det. Jamen altså, prøv noget her. Nej, jeg har kun det her med. Ja. Det er sådan noget, der er arbejdsglæde. Det er kun én gang om året, husk det. Hej Peter. Nej. Skal du have kirsebærsovs på risalamande? Du skal simpelthen have sådan en her. Det er tak. Fordi det er den 1. december. Jeg nyder den, fordi det er dig. Jamen, tak for det. Ja, Du vil også gerne have en ske, ikke? har jeg min... Skal du have kirsebærsovs på? Nej. Tak, sgu da. Tak. Tak. Nej. Skal du også have en? Jo, tak. Værsgo, min ven. Jamen, det er fornemt. Tusind tak. Ja, så Torben. Skal du også have lidt kirsebærsovs på? Ja, jeg skal sgu også. Så godt ud. Det er simpelthen god personalpleje. Værsgo, min egen. Tak. Det er jul, det er cool. Det er den 1. december. Godt. Så får kunderne også lige en risalamande her. Vi sidder også på knæ, tror jeg. Lad os se. Værsgo, min ven. Ja, perfekt det her. Sådan der. Mange Ja, tak. så god. Takker. Der er en mandelgave i. Eller der Mandelgave er en i også? mandel i, men jeg ved ikke, hvor den er henne. Nå. Vi kan jo så ikke lige gå alle sammen igennem. Nej, det kan jeg ikke. Jamen, det er den der. Okay. Den er nede hos Lise. Nå, okay. Tak, dig. Nissemand. Skål, Kim. Og god jul. Tak og i lige måde. Du kommer bare hen med resterne, ikke? Du kommer bare hen, hvis det er. Nej, nu får jeg sgu servere risalamande af chefen. Skål, jo. Og det er yberstuefyr og det hele. Ja. Vi tager ind med det hele. Det er sikkert. Det er sgu da arbejdsglæde, det der. Q-nappen, der har vi Mikkel Fuglsang, der er rigtig skrab til det. Og Axis-kameraerne, det er nok... Det kan det Lise, der har lavet det. Så tør de også spise det. Værsgo. Tak. Tak skal du have. Godt møde. Jo, tak. Velbekomme. Tak skal du have. Tak skal du have.